Alle materialer er forgængelige, og derfor kan der optræde utætheder og lækager på alle typer installationer. Traditionelt er vores brusvandsinstallationer opbygget med flere forskellige metalliske komponenter. Og korrosion er uundgåelig, når vi har at gøre med metal, vand og ilt. Men vi kan gøre risikoen mindre. Hvis vi udfører vores installation af 100% de samme materialer, vil risikoen for korrosion være minimal. Men en typisk vandinstallation består en sammensætning af mange forskellige materialer. Og netop sammensætningen vil øge risikoen for, at der opstår korrosion. Hvem skulle tro, at rustfri stål kunne ruste? Men det kan det. Hvis kloridindholdet i vandet er over 150 mg per liter, må man ikke udføre installationerne af rustfri stål. Den lokale vandforsyning kan oplyse om kloridindholdet. Ved pressamlinger på rustfri stål kan der opstå risiko for spaltekorrosion. Vær også opmærksom på samlingen af eksempelvis rustfri stål og varmforsinket stål. Her vil der opstå bimetallisk korrosion. Som det fremgår her, korrosionen af den varmforsinkede fittings kraftigt accelereret af kontakten med den rustfri stålfittings. De fleste skader i vandinstallationer skyldes grubetæring, hvor metalopløsningen sker på samme sted. En form for grubetæring er spaltekorrosion og stillestående vand i snævre spalter korroderer materialet. Kvaliteten af rørene skal være ICI 316 eller bedre. Godkendelse til vandkvalitet med kloridindhold på 150 eller 250 mg per liter. Vand på udvendige overflader kan give spændingskorrosion. Undgå kontakt med varmt forsinket stål. Kontakt altid vandforsyningen for råd og vejledning. Dette rørstykke er for et varmtvandssystem. Det har tydelig turbulenskorrosion, som følge af alt for høj cirkulationshastighed. Turbulenskorrosionen øges af manglende afgradning, forkert bukkeradius og for meget loddetænd. Den anbefalede vandhastighed for koldvandsledninger er 2 meter per sekund, og for varmvandsledninger er det 0,5 meter per sekund. Dette rørstykke har et tydeligt udmattelsesbrud. Samlingen har nemlig ikke haft mulighed for at udvide sig frit. Husk, at kårinstallationer skal kunne ekspandere som følge af temperaturstigningen. Spændingskorrosion er revnedannende korrosion forårsaget af kemisk angreb fra vandet i kombination med samtidige mekaniske spændinger. Udmattelseskorrosion forekommer ofte ved kombination af store temperatursvingninger, fastspændinger og anvendelse af hårde rør og hårdlåede samlinger, hvor rør og fittings udglødes, så røret svækkes. Turbulenskorrosion skyldes kraftig turbulent strømning, hvor de beskyttende belægninger på kårrøret slides af og kåret blotlægges. Det forekommer oftest på varme brusvandsrør med små rørdimensioner og mange bøjninger. Kårrør til drikkevand skal ikke være VA-godkendte, men de mekanisk-fysiske egenskaber skal være dokumenteret eventuelt ved en CE-mærkning. Kårrør skal have gode ekspansionsmuligheder. Der stilles krav til vandkvaliteten. Pressamlinger er velegnet. Kontakt altid vandforsyningen for råd og vejledning. Varmforsinkede stålrør kan i nogle installationer holde i mere end 30 år mere uden problemer. Kalkbelægningen inde i røret vil beskytte mod korrosion. Men i nogle tilfælde kan der gå meget kort tid, før der sker korrosion i en galvaniseret rør, som vist er. For at undgå korrosion skal man ikke installere messing og rødgods i installationen. Og husk, at temperaturen skal være under 60 grader. Sætter man et nyt, ubeskyttet rørstykke ind i en gammel installation, så vil korrosionen naturligvis ske hurtigere på det ubeskyttede rørstykke. Korrosion af varmforsinket stålrør kan ikke undgås, men kan begrænses. Bimetallisk korrosion af varmforsinket stål optræder typisk, når der er metallisk kontakt mellem rustfri stål og varmforsinket stål. Grubetæring på varmforsinket stålrør sker typisk, når vandet er hårdt, eller når indholdet af kår, messing og rødgods i installationen er stort. Korrosion er uundgåelig, hvis der forekommer store mængder af rødgods og messing. Varmvandstemperaturen skal holdes under 60 grader. Elektrolyse skal benyttes. Ved samlinger med kår benyttes grisehale. Kontakt altid vandforsyningen for råd og vejledning. Til nye installationer anbefales brug af PEX-rør eller rustfri stålrør. PEX-rør korroderer naturligvis ikke, men der kan dog forekomme korrosion i samlingerne. PEX-rør til drikkevand skal være VEA-godkendte. PEX-rør kan revne, hvis de bukkes med for lille radius. Følg producentens anvisninger. PEX-rør, der lægges uskifteligt, må aldrig fixeres i en sådan grad, at de ikke kan skiftes.
Plastrør er følsomme over for mekaniske belastninger og for høje temperaturer. Kontakt altid vandforsyningen omkring vandkvalitet og eventuelle erfaringer med materialer. Lovgivningen på området er bygningsreglementet, vandnormen, SPI-anvisning for korrosion og en række bygaffablade.